Så ræver vaskebjørnene ud, og velkommen tilbage til en anden Minecraft-video, yeah. Denne gang der er jeg på min server, og vi vil lave en lille episode 2 af mit fuldstændig legit play på serveren, hvor at vi bare går rundt og slås lidt pvp for sjov. Sidste gang der blev det en succes, der var rigtig mange, der kunne lide at se, hvad de, ja, hvad de så. Så inden vi sådan lige går i gang med, med at gå i gang med pvp her på min server, Timbercraft, så lad os tage et kig på, hvad der er sket af nye ting. Fordi at, som I kan se her, er der kommet et VIP-område. Og hvis I nu skal huske dig buy, så kan I købe VIP og eller donere til serveren. Minimum cap, det er en 5'er, som I kan se. Så det er en ny ting, og så herover der, ja, der er der kommet træer og sådan noget heroppe, så det ser lidt pænere ud af det hele. Så lad os finde en bane, og tage vores kluns på og gå i gang. Hov, så jeg har noget diamantnavn på sidst, tror jeg. Så. Sådan der. Lad os spille noget pool party. Det er der alle spiller. Så. Okay. Lad os finde nogle folk at slå ihjel. Der er en inde på serveren, der hedder MC Kid Pro. Eller hvad der var der i hvert fald. Jo, han er der. Han er åbenbart en meget kendt YouTuber. Nu slår han mig ihjel. Nej. Yes, jeg dræbte ham. På ingen hår. Du skal ikke skyde mig. Ja, så han er åbenbart en meget kendt YouTuber, der på et tidspunkt laver en video på serveren, og når han gør det, så skal jeg nok link hans, altså jeg tror jeg linker hans kanal i hvert fald i den her video, fordi at jeg har tjekket hans kanal, jeg er abonneret, og jeg synes det er, at det er godt content han laver osv. Så håber han laver en video på serveren. Det er også skabt selv et lille skub i serverens karriere, men det er jo selv klart. Og jeg går ikke så meget efter en kendt server, jeg går efter en server, som folk de hygger sig på. Det ved I vel også godt. Ej, gå da væk. Så synes jeg lige, man skulle skyde mig. Min bue. Ja, dø som en bue. Dø som en bue, dø som en bue, dø som en bue. Yes. Nå, tak. Det var så MCK, bro. Undskyld, jeg ikke sagde noget. Jeg var koncentreret. Og ja, og forresten, der kommer snart en ny Tekken episode ud. Jeg flytter det til en server, jeg har spillet en del på, tror jeg, jeg ved det ikke. Det er fordi, at jeg synes, det er en sjov server, som jeg har oprettet sådan, til mig og mine venner. Og folk, de spiller glædeligt på den, og det er selvfølgelig rart. Det er selvfølgelig, og det, ja, det er så blevet lavet om til Tekken Lite, men I kan jo leve med det. Jeg har jo kun lavet en episode, hvor det startede det hele. I kan sige, hvis I er utilfredse, så hellere vil have, at jeg fortsætter på det gamle. Det kan jeg selvfølgelig også. Oh my god! Nej, det her, det er det, kun med død og ødelæggelse. Sådan her. Sådan der. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre. Spændet pool party. Oh yeah. Pool party. For the win. Nå ja. Oh, der. Uha! Nej, hvor fanden er du henne? Ah, dø med dig. Okay, men, au. Okay, lad os prøve spawn 1 denne gang, eller det andet spawn. Der er kommet to nye baner, Quarry og Viera, men pool party er selvfølgelig altid. Jeg har givet pool party den forkortelse. PP, det hedder den nu. PP. MC Kit. MC Kit. Jeg optager. PT. Au. Ah, come on, dø med dig. Hvorfor kunne vi ikke dabe med den Mikkel, altså? Pull body. Let's go. Der er MC Kid. Lad os dræbe ham. Uha. Okay, nu er det kun ham. Ah, okay, der er især inde bag mig. Ah, dø så med dig. Dø med ham. Yes, jeg dræbte ham. Øv. Okay, jeg tror faktisk, jeg får killet for ham der, hvis han brænder ihjel. Det er jeg ret sikker på, at jeg gør. Har jeg egentlig penge til noget? Så pludselig, vi kan opgradere vores grej, folkens. Vi har 4-5 millioner. Okay. Lad os jeg laver bare et godt svær. Se så. Jeg prøver en chance, at det er mit svær, det kan komme i. Så. Det er da et godt svær. Det er bare lige for, at jeg har en forspring, fordi at der er så mange, der bruger, bruger det her. Ja, nu er det så ikke helt legit, at det gør sådan, men altså. Denne nej, ham kender jeg sikkert. Jeg har optaget en video, der snart kommer ud, hvor mig og ham, vi spiller lidt i det. Åh, shit. Åh, nu skal jeg dø.
Jenny, nej. Okay. Jeg troede, jeg kunne dræbe ham. Oh my god. Okay. Let's game. Okay, der har vi jo så MC Kit. Han dræber lige der. Og så har vi... Oh, der kommer også en lige der. Kan jeg dræbe ham også? Og jeg skal ikke dø på den der måde. Nej, tak, du. Åh, oh, fuck, det var ikke... Det var ikke gennemtænkt. In, au, in, åh. Oh. Oh, god. Okay, jeg har også lært, at jeg, som sagt, jeg ved, at jeg har sagt det i en anden video, nu ved jeg ikke lige, om jeg har gjort det, men alligevel. Velbeskyttet. Ja, det er, at jeg har lært, at jeg ikke skal putte så meget musik bag min video, fordi at YouTube ødelægger det lidt, så at man næsten ikke hører, hvad jeg siger, og det er selvfølgelig lidt mere. Så får vi on a killing spree. Kom så. Vi dræber bare alle der, de her ikke fjerne sig en, som hvad det er, vi laver. Der bliver to personer. Fik level op af det. Nej, det er det nej. Han vil jeg ikke kæmpe mod. Han er den bedste PP, jeg kender, så det er sådan lidt. Se der, nu dræbte han mig. Okay. Skal jeg prøve at spille en anden man? Jeg gerne spille Vera. Jeg går ind og spiller. Kom, hvis I tør. There we go. Så, so, okay, jeg ved ikke, det siger. Okay, jeg tror, jeg får a good company. Okay. Ah! Oh god. Ah! Nej, nu er de værste. Åh, det er nu, nu. Der er ikke noget vand i Vera. Der er ikke noget vand i Vera. Åh, oh, nej. Got him. Ah! Nu dør jeg. Au. Okay. Vera, det er også en fed bane. Der er mange faciliteter i Vera, så det er sådan lidt... Du er 12. Jeg prøver at gemme mig lidt. Hen. I personalerummene. Shit. Oh. Hvorfor går jeg ikke modstand? Jeg forstår ikke. Okay. Jeg prøver igen. Alle kom til pool party. Alle kom til Vera. Oh my god. Okay, så er der sgu en, der gerne vil herhen. Fuck. Jeg løber for mit liv. Au. Au, fuck, han er fucking ildesvær. Løb. Okay. Shit. Ah! Sådan ud, ja. Okay. Jeg tror, Vera helt klart er min yndlingsbane. Så er at sige, men det tror jeg faktisk, det er. Okay. Der er også den her dejlige Vera over fra min mod. Og Nuka over. Jeg får bare idéerne derfra, mig. Eller kom til pool party. Jamen, hallo? Nu spiller vi lille Vera så godt, ikke? Er nogen her? Jeg elsker at camp her. I observatoriet til det her testkammer. Det er ikke godt nok i serious on at stå heroppe. I hvert fald så, hvordan? Vi kunne spille R&B, men altså, jeg må lyst til at spille den, og ikke stå og beskuer den på den måde. Kommer du? Ah! Au, okay, du havde en boo. Ah! Oh, no way. Jeg fik en dræbt. Okay, MC Kid, den står lige overvejet, hvad han skal enchant. Jeg tror bare, jeg bruger, og... Prevent it. Sådan her. Bare altså, punch, infinity flame og power. Sådan. Okay. Så nu spiller vi... Kom så dø! Woo! I got him. Haha. Headshot. Shot. Okay. Der blev Kralle, han elsker poolparty. Han bare har alle hen til poolparty altid. Det er så sjovt. Hvis jeg vil join min server, så er der en IP i description. I hvert fald, hvis det ikke er det, så er der en link til min hjemmeside, hvor der er en IP. Herligt. Sådan er det altid. Jeg glemmer altid at putte en IP i descriptionen. Altså. Who knows. Måske skal jeg bare komme min server IP i alle mine descriptioner. Det kan jeg gøre.
Men så var der ikke nogen, der gad at besøge min hjemmeside. Så spiller vi lidt pool party igen. Ah! Kommer du? Åh ja. Åh ja, jeg dræbte ham. Okay. Okay. Så det er hvad der er, man kan kalde stop, mens lejen er god. Jeg tror, det går til pool party igen, men jeg ved det ikke. Shit! Oh my god. Ah, Jen! Jen! Peace, keep peace, peace! Okay, sådan der. Sådan der skal jeg nemt gide barberes. Oh god, go away up. Ah, oh, come on. Wow, jeg ramte ham i luften, så er det. Og jeg dræbte ham endda. Nå, men vi vidste, hvad jeg er slut for den her video. Jeg hedder Rik, og vi ses altså næste gang. Husk at join min server, hvis jeg er så lidt til at spille. Og prøve PvP-banerne, hvis jeg har lyst. Og ja, og så får serveren for baner hele tiden, og den får nye opdateringer konstant med nye fede ting og nye fede awesome udstyr, og jeg skal med efter dig. Når jeg har fyldt den her tavle med maps, så vil der begynde at komme maps i VIP-zonen, så ekstra maps, ekstra cool, så hvis jeg har lyst til at købe VIP, skal jeg bare skrive skrådstræk bakke. Jeg har Rik, og vi ses alle sammen næste gang. Hej hej.